Neulich bin ich mit 120 auf meinem Fahrrad rumgefahren und wie immer konnte ich nur hoffen, die Polizei hält mich nicht an, denn dann müsste ich Strafe zahlen und man führt mich zum Verhör und mein Arm ist... Morgen alle sammen. Morgen. Undtagen til Arne. Jeg skal være slidt dansklærer. Det er sjovt. Nikolaj, I træk i løjet. Det er jo tyskbøger frem, så gennemgår vi lektierne til i dag. Nikolaj, jeg har sgu ikke min tyskbøger med, og jeg har glemt at lave lektier. Helt klart, den der laver lektier igen i dag. Det må begribeligt, at du aldrig kan tage dig sammen. Lego, jeg har altså også glemt at lave det. Det gør jo ikke noget, du laver altid lektier. Se nu din magitiden igen. Det må begribeligt, at vi aldrig når at lave en scheisse. Vi ses! Neulich bin ich mit 120 Ja, men så Gitte, et lille spørgsmål til min gudse. Hvordan siger man, jeg har fået et syn? Det har jeg bare vidst. Men nu synes jeg, I skal høre en sjov historie. Fordi da jeg var lille, der så jeg en engel. Og det kan godt være, jeg tror, at jeg var 9 år. Gud, dag, nu du snakker om pigen på sporet. Det minder om dengang, jeg skulle til Aalborg og endte i Malmø. Ja, godt. Det ringer ud nu. Jeg synes bare, jeg skal sige en færdig til morgen. Skal jeg få det? Vi ses, Søse. Hej.
Jeg er sindssygt skuffet over jer. I burde vide bedre, end at stå og ryge og fylde jeres lunger med sådan noget snaps. Jeg har sagt det før, jeg siger det igen. Jeg er skuffet over jer. Ja, du har lige til Tom. Han har råd før, så han ved, hvad der kommer af på. Men vi har ikke tid til at bruge mere på jer. Mere tid på jer. Vi skal ud og spionere videre. Ja, du må lige gå ned på kontoret og melde dig, at du er kommet for sent. Hej Tom, hvor er det for sent? Kommer du også for sent. Ned på kontoret og melde dig. Kommer du nu for sent også? Nu er vi snart brugt et helt minut på at komme for sent. Det er for sent at gå ned på kontoret og melde dig, så du må gøre det efter. Jeg må sige, at jeg er skuffet over jer. I burde vide, at vi skulle tage sammen som om det var jeres arbejdsplads, det her. Jeg er skuffet over jer. I burde vide bedre, og jeg er sur på jer. Hvis der er tal på X og på den ene side, skal I isolere X. Træk den igennem symaskinen, så man lige med, og så skal I se sådan noget. Hvis der er minusparentes, skal I huske at hente foretegn. Nogle spørgsmål? Ja, tak. Ja, jeg sætter mig Signe. Kom, jeg forstår det bare overhovedet ikke, altså. Jamen, det er logisk nok, Signe. Du bliver nødt til at kunne forstå det. Du skal simpelthen bare isolere X, og så skal du trække parentesen ud. Tom, er det ikke snart andre? Ej, jeg har næsten lige sat med at sige. I må prøve selv, om I kan finde ud af det. Du skal bare trække tingene over på den ene side af X, eller på en e-mail, og så skal du isolere X'ene. Tom, det giver ingen mening. Nej, men vi har brugt for meget tid på det her. Jeg er også nødt til at gå ned og gøre klar musik. Hej, Nina.